Du har snakket med præsten? Ja. Er det altså min, den tager meget dårligt imod herinde. Hvad skal jeg gøre ved det? Jamen, så... Har han dit nummer også? Det håber jeg. Altså, jeg er ikke helt færdig med den her trappe endnu. Men de må da være forsinket, eller hvad snakker de? Det skulle jo vaskes også, selvfølgelig. Men de skal da have et godt indtryk. Det ved jeg ikke, om de får. De venter jo sikkert noget meget finere. Jeg sidder fuld af spindelvæv her. Læg ham der lidt til side. De der askebæger. Nå, de ryger ikke, gør de. Her måske. Er det godt? Er det bedre her? Er det ikke varmt? Er det varmt nok heroppe? Ja. De virker der udmærket. Ikke? Er det sengetøj nok? Det er alt for tyndt til mig, for eksempel. Hvad? Har du ikke mening om det? Er de ikke vant til at bo på en sten? Det der, det er jo en gud. Skal jeg tage den ned? Det er en tanke. Men der skal også blive lidt til at pynte. Dear Mr. Vic, I cordially thank you for your letter in which you told us about an important and timely initiative to establish an Orthodox monastery under the jurisdiction of the Moscow Patriarchate on the territory of the Kingdom of Denmark. The Russian Orthodox Church highly appreciates your noble proposal to hand over to Moscow Patriarchate the castle in your Hesburg estate. This act will undoubtedly serve as a powerful basic importance for the ordering of monastic communion life there. You can't change the ideas of an old man, can you? We hope that towards this autumn we shall be able to send a small group of nuns to your Hesburg castle. This delegation will evaluate your castle for the purpose of forming a monastic community and to register officially and legally the right using your property. Respectfully, Chairman of Department for External Church Relations, Moscow Patriarchate. Det er ikke låst op. Skal jeg ikke lige købe og finde noget brænde, helt ærligt? Kan du finde noget, der er bedre end det der? Der kommer de. Hallo? Yes. Yes. Speak a little louder. Yes. I cannot understand you. I cannot understand. I better go to the ordinary telephone and call you. I'll call you in 2 minutes. Okay? Var det Alexander? Det var Alexander. Han har set nonnerne. Nå, okay, så er det landet. Ja.
Okay. Jeg finder noget brænde. Thank you very much. Så de er i lufthavnen, og han tager med dem til hovedbanegården, og håber, at de kommer afsted 18:30, så de kan være hos i Odense klokken 8. Er du spændt, eller hvad? Jeg er spændt, hvad? Mr. Wing, Matushka brought an icon for you. Oh. This is an icon for you. It's our present for you to start the monastery here. I like that. I like that one. I like that one very much. Oh, it's beautiful. It's beautiful. You can kiss it. Oh, thank you very much. Is it possible to take it off? Yes, we should take that off. I have been thinking about that. We should take it off. We should take that off. Go this way. Вот что уже. Here's Идеально же. Да. Вот Here's здесь. big room. Вот. Here we could make a church. Смотри, там можно панораму делать, и видно на самом деле. Да, тем более там дверь есть, с другой стороны тоже. We must look at that. We have made big repairs on the roof, but there may be some small places. Yes, that's a Christian room. The Buddha is out there. So people like to combine Buddha and Old Testament. That's the same thing, they say. And here's another room. This is normally a very good room, but we have a repair, unfinished repair at that place. Where is it from? It's probably from China. And they call it an opium bed for smoking opium. I don't know if it's correct, but that's the tradition. No. It is not good bed. I want to think. If the problem only with the kettle or with the whole system? But we have to exchange some radiators. I see. Some were leaking. It is the main problem. This is one of the problems, yes. I think it's the main. We'll think over all the problems, and I think it is all possible. Of course it's possible. But everything is going slowly in our place, slowly. The main problem for us is the heating in the building. It is very bad for the building itself. How the people lived here. But nobody has been living here for 20 years.
I see. Do you think it's possible to repair the heating system till next winter? Yes. I just talked to a man, our specialist, and he will call another specialist, so he'll work hard on it for a week. Very good. And perhaps then in summer we can send some sisters here to live in summer. Somebody to help us. I think that we send some sisters. Some sisters? Yeah. Oh, very good. To live here. I see. That's very nice. But you need permission from the Patriarch. Yeah. Yeah. Blessing. Yeah. Благословение. Yeah. How many sisters have you? About 120. 120. Oh. I think 6 sisters would be nice. Done. Morning. Доброе утро. Доброе утро. Lemon. If it's possible, we'll take it. Yes. Thank you. We hope to be back in summer. Do you see him in Moscow? Michael. Så lige begyndt, der vil røgen ikke ind i skorstenen. Det kommer ud her. Hvad skal have lidt luft? Der kommer jo lidt røg, men det er for lidt. Jeg ved ikke, om jeg har lukket op den her. Men det er mærkeligt på, at det er lidt varmt. Se, det drypper 2 steder der. Konstant stråle indkommer hele tiden. Det er Gertrud Hesbjerg. Det kan du ikke engang købe et halvt parcelhus på i dag. 350.000. Og nu ser jeg, at ejendomsvurderingen den er på 7 millioner. Men det er så også over 40 år siden.
Kan du huske, hvad det var, der gav dig ideen til klosteret? Ja, det var jo mine egne ophold i Benediktinerkloster i min ungdom. Altså rent historisk, privathistorisk, så går ambitionen tilbage til 1950, hvor jeg skrev et projekt om moderne kloster. Der var jeg i begyndelsen af den periode, hvor jeg havde to indtægter, 2 jobs. Jeg var både præst i Glostrup og bibliotekar på Universitetsbiblioteket. Men kan du huske, hvad det var, der fascinerede dig ved det? Nej, men som teolog kan man jo ikke undgå at være interesseret i kloster. Jamen, hvorfor er det så interessant at lave et kloster her? Nej, men det er så en gammel ambition om at lave et eller andet, som bliver stående. Det er selvfølgelig en banal ting. Man vil gerne lave noget, som kan blive stående. Det er en ambition. Det forstår jeg ikke. Hvad? Det forstår jeg ikke. Det forstår du ikke? Nej. Vil du ikke lave et filmværk, som går over i filmhistorien? Dokumentarfilm. Jo. Du kan godt lave noget af kvalitet. Det kan du selv se. Det kan du selv se. Hvad er det for en svamp, ved du det? Hvad? Hvad er det for en svamp? Den hedder Serpula lacrymans. Han mistænker jo mest de dele af træværket, som ligger nærmest ved en ydermur. Så, nu kniber det. Kan du ikke trække gulvtæppet ud, mens jeg løfter den her? Vent lidt. Det var godt. Først skal vi et stykke plastik af. Og prøver vi her til første omgang. Og så skriver vi et nummer oven på plastikken. Så skal plastikken bare lægges til side, lige snart vi skriver numrene på. Men nej, vi skal jo bruge den samtidig med, at vi tager stykkerne op. Hver enkelt stykke skal have det rigtige nummer. Hvad bliver så systemet? 1, 2, 3, 4. Man skal jo fra venstre til højre. Så bliver den her nummer 1. Og den her spids nummer 2. Det forsvinder de numre. Nyt problem. De fordamper simpelthen. Der sker altid noget uventet. Det skal du gøre til en fast regel. Der sker altid noget uventet. Så er det lige med, at du er fin en utopi, du laver det. Det er altid noget, du ikke har beregnet. ...30... 38... 41 her... og 50. Og hvad så? Nå.
Så skal du høre, så ringede... Ringede hun? Hun ringede om i går aftes. Ambrosia. Der kan du se. Var det en dag for sent, eller hvad var det? En dag for sent til hvad? Men var det i går, hun skulle have ringet? Ja, nej, det er to eller 3 dage. Det kan kun være en dag forsinket. Var det kun en dag forsinket? Ja. Hvad sagde hun så? Nå. Hun sagde, at de ville køre på søndag. Køre hjemmefra på søndag? Ja. Nå. Hvad? Så de ville være her tirsdag eller onsdag? Du siger om en uge? Om en uge. Nå, så vil vi besked. Det var dejligt. Ja. Nå, men der har vi jo en hel uge til at finde nogle laner i. Ja. Vi har altid købt nogle fine laner til de nonner. Tror du, de hellere vil have gammeldags hvide laner? Her er min bedstefar, tror jeg. Det er en murstensreol af træklodser. Egen opfindelse. Herom er der skønlitteratur, engelsk og tysk og fransk og spansk og indisk og andre sprog. Men der er ikke noget seng herinde, kan jeg se. Jeg synes ikke, jeg kender det her. Det er ikke et mønster, jeg har købt. Det er bighuber. Det kan jeg slet ikke huske. Sådan er det så meget. Men er det noget, man kan give folk? Kan du sige mig det? Det ser da meget fint ud, gør det ikke det? Jamen, hvis det kun er brugt én gang, så skal det vaskes. Kan du afgøre, om jeg havde brugt 1 gang eller 2 gange? Екатерина, director, it's Daria, our member, and Ilya, tractor driver. Okay. Oh, very good. A lot of things. What about the heating system? Well, we have been working on it all the time. Now it's better. It's better. There's still some problem, but I think we'll find out. Jamen det går jo tjep.
So we have our first pray at midnight. At midnight. At you midnight. Have. Yes. It's only for us. It will go about an hour, and we are raising at 5:30. From 6 to 10, it's the time of prayer. Yes. Then we are to prepare our dinner, Yes. and at 11 we have dinner. From 11:30 till 3:30 we have work, and from 5 till 8 we have our evening praise. Yes. Ja, så er de kommet. Ja, de kom for en times tid siden. Og nu er de ved at gøre rent. De har taget gulvtag og sengetøj ud. Alting skal jo være rent. Det er ikke rent nok for Hesbjerg. Om de er trætte? Nej, de er ikke. Nonner, de er ikke trætte. 3 kvinder og så chaufføren. Og de 4 ukrainske arbejdere, de er stadigvæk på visum. Ja, de har masser af mad. De har selv madbragt mad. De har faktisk ikke med, at det var mad her. Alt det, vi havde i køleskabet, så godt som, det kan de ikke bruge. Mælk, ost, og det mere. Æg må de ikke æde før efter den 12. juli. De holder Petersfaste på tiden. Petersfaste. Прийди, вселися в меня, очисти меня от всякие скверны, спаси ваши души наши. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый Do you want to look at the cross? Yes. So let's Where go is it? to the church. Весь полностью большой. In the church. Åh. Der kan du se rigtig godt. Ah, der er noget tværgående der. Ja, vel, ja. Do you like it? Ja, det er også interessant der. The circle will be fixed to the roof, and then the cross will be fixed to the another. What's the problem? Altså, hvis ni maler efter, Yeah. altså not daylight. You have to put them back in exactly the same place. Therefore, the numbers were here. Numbers. They have numbers. А, вот есть номер, 171. So I shouldn't touch anything here. That's a great mistake. So why to put it back again now? I'm very sorry. Oh, I see. Jamen, det er jeg jo. Må se vi. Den krav havde jeg engang. Hvem er det, du er sammen med? Er det en kæreste, eller? Kærester? Jeg har ikke haft nogen kærester.
Jeg havde sværmeri i gymnasiet, men det var da ikke en kæreste. Hvorfor havde du ikke det, Vi? Hvad? Hvorfor havde du ikke det? Jeg har aldrig været rigtig forelsket, kan man sige. Det kan man. Jeg har aldrig været. Jeg har aldrig kendt så mange forskellige. Der er aldrig nogen, der gjorde sådan en dybere indtryk på mig. Jeg har altid haft forstået med andre ting. Var der tilbud? Hvad? Var der tilbud? Tilbud? Jeg ved ikke, det var det måske. Måske kigger jeg for meget på næsen, eller på andre ting, som tog afstand fra. Ja, det du siger latterligt. Men det er inden gymnasiet, tror jeg. Der var der mere fuld i en engang, end der er nu. Det er da klart. Det er da temmelig flot. Og der er ikke engang noget i vejen med næsen, som man kan se. Jeg har det temmelig reaktionært synspunkt, at seksualiteten er beregnet på børneavl. Punktum. Og hvis man har børn, så skal man hellere lade være. Hvorfor? Hvorfor? Du kan se alle de ulykker, der fører med sig. Folk er utilfredse, og folk spekulerer ikke på andet end deres 17 ægteskaber. Men er det ikke fordi, der er så mange følelser, og folk har lyst til sådan at føle kærlighed og sådan noget? Jo, selvfølgelig. Det er også rart nok. Det er også rart nok, så længe det var, men seksualiteten var normalt 14 dage, efter min erfaring. Men hvad så med kærligheden, Vi? Kærligheden? Det ved jeg ikke. Kender ikke noget til. Det er bare et ord. Come here and tell you. How are you? Well, okay. You are tired, yeah? Yes. Mr. Will you come for the service on Sunday? On Sunday? Yeah, Yeah. if you want. I would like to have a book. Can you show me a book? We have no extra books, but you may stay outside and look. We have only one book, okay. It will be easily for you to follow the service standing by side, because we'll show you everything. You come here. Gimse! Hallo? Ja, Kruserne vil gerne have et lille stykke land. Kan du afstå et lille stykke men de til? kan få det hele, for jeg kan ikke overskue det. Kan du have slet ikke tid til pasta? Nej. Og der er en masse, der er både løg og porre og alt muligt. Der står 4 rækker løg der, og der står 4 rækker porre derovre. Og de må gerne tage det der, hvis de vil dyrke. Prøv at se, der står 4 rækker løg der, og jeg har ikke tid til at passe det. Du har ikke tid til pasta? Nej, det har alt for meget at se til. Hertil. Prøv at se. Det tager være. Hvad? Kan altså være. Hertil, der står der porre. Alt det her, der er ikke noget, fordi dårdyrene har spist det. Der har været masser af kål. Der er nogle enkelte, men rådyrene har spist det. Her der står der porre. Der skal bare luges. Du kan se der. De står der. Det er porre. Det er porre. Altså porre. Porre. Det er den der kaksnæsevej. Og der står 4 rækker i hvert fald. Вот, отпал палочки. Ja, ja. Men resten, der er А ikke noget. остальное пусто. Det er om.
Хорошо. Kan du ikke sige det til dem? Мистер Вик, он показывает на тот огород, на первый. Om på den anden side der står der 4 rækker kartofler. Ja. Dem kan de også godt bare... Там картошка. Там тоже картошки. Да, да. Все, лучше вот это пусть будет. 4 ряда. 4 ряда, ага. Пусть вот этого хватит, мистер Вик. Der skal bare luge, altså. Der skal bare luges. Да. Ага. Я помню, раз, и там еще. Ja, og løgene der. Because it is dropping. Have you seen the water? Yeah, there was a pool here on the table. Oh, I see. You see a yellow spot on the ceiling. Where? It is a yellow spot. It is not very big now, but it is a yellow spot because on the other side of the wall the water is running. Oh, I see. The water going just along the wall. You see? Yes, The there's water something goes- wrong up there, of course. Yeah. But this doesn't explain that the wall here is bad. Because it is from the outside. There is water. Well, there's always water on a house because when the rain is... Not in such quantities. Okay. The first work to be done is the roof Yes. and heating system. Yes. They're the first. Yes. And all the rest will be done later. Yes. And it's not so important as these 2 points. Yes. Yes. Hvad skal med den der, man skal rense? Det skal bare gøres rent, så vi kan samle det igen. Jamen så, hvis man skal rense sådan med instrumenter og hakke på det, så kan man jo risikere at hakke det i stykker. Ja, men jeg vil jo helst ind på, at du skulle have en ny. Det er jo dig, der bestemmer. Jamen så sparer vi at købe en kedel til 20.000. Det er jo dig, der bestemmer. Ja. Vi skal bede Rosan om at gøre rent og hjælpe til med det. Да. Нельзя. Нельзя, да? Нельзя. Можешь лопнуть. Вот тут вмятина. Прям, если сейчас вот молоток взять, то очень плохой. Это та с дырки. Везде как песок. Очень плохо. Ambrosia, hun er da egentlig ret vigtig for dit projekt, ikke? Hvad for noget? Ambrosia. Jo, sandelig, ja. Det er jo hende, der bærer det hele. Jamen, hvis hun falder fra, så går det hele rabundus. Hele projektet går der rabundus. Det er, som vi siger, det hviler på hende. Simpelthen. Det er der hende, der holder det i gang. Altså, hun gør nogle ting, som jeg ikke troede, nonner gjorde. Hvad? Jeg troede, nonner var sådan lydige og stille. Og Ja, men nogle af dem skal jo sidde i toppen af systemet. Det er lydighedssystemet. Der er ikke lydighedssystemet, hvis ikke nogen siger, hvor skabet skal stå. Og det spørger man hende om. Sådan er det. skælder hun dig meget ud, eller hvad? Jeg gør en gang imellem, når hun ikke får sin vilje. Så skælder hun ud. Men så hvis man finder en tredje løsning, ikke, så er ingen af os får sin vilje, så er det hele godt igen. Så har hun jo bevaret ansigtet, som kineserne siger. Не так давно. Тоже проблема. Сделали
истории, уже 40 лет. So we had to decide what to do with the roof. Коль, ну все равно черепицу нужно снять, да? Проблем нет. Это создали специальную проблему, чтобы не дать работать. The stone should be taken off. It's too heavy for the walls. Там Это плохая. хорошее, звучит громко. Ее можно ковырять, смотреть, ковырять. Это только руина. Руина. Только руина. Нет, Это. ну руина только крыша. Если сделать, это не руина. It's worthless. No, the roof is worthless, but not the building, the whole of the building. They say also walls are worthless. They are not worthless. They are just being hurted by the weight of the roof. Эта стена где-то ушла, настолько уже туда ушла. He says that the wall moved. That's the ruin. So Значит, give it up. они говорят, что это Give it руина up. такого же, да, ничего. It's ruin. The roof is running now again. It is running again. And if You have not shown it to me. So stop talking about that. Let's go. I'll show you. Please stop talking about that. That the castle will be ruined if we don't change the roof. Hvorfor har det ikke straks den første dag gået rundt med en hammer og banket på det træ? Det er det, jeg spørger mig. Hvad er det, hun snakker om med slottet? Hun siger, at vi skal skynde os at redde slottet, inden det også bliver til en ruin. Og hele taget skal skiftes ud, vil hun have. Hele taget. Det er snart at drøbe ind et andet sted, så skal man have hele taget skiftet ud, siger hun. Hvorfor er det vigtigt med det der kloster? Hvad? Hvorfor er det vigtigt med klosteret? Det er vigtigt. Jamen, det er der mange grunde. Det har jo været meningen i sidste 20 år, vi skulle have et kloster her. Det bliver aldrig ordentligt opbygget, hvis ikke der kommer nogen. Det har jo aldrig været gratis. Det er vel munker og nonner jo. Mennesker, det er en tragisk sandhed. Når mennesker altså tilstrækkeligt har fået livets goder, så keder livets goder dem, når de er materielle. Og det, derfor gjorde de... Мама, подожди, еще разок с расколом. Vi kan huske hippierne og hvad de nu kaldte sig. Og deres egentlige musik.
Det er min mor. Og det er min far. Der er han ikke så gammel. Jeg ved ikke, hvorfor han altid skældte ud. Det var ikke, ingenting var godt nok. Jeg var hele tiden på nakken af min mor. Kritiserede hende. Kritiserede hendes kaffedrikning og kritiserede alt muligt. Holdt timevis foredrag om de samme ting til hende. Hun sagde ikke noget. Eller så græd hun. Men jeg havde en utrolig stærk binding til ham og respekt for ham. Selv når jeg var uenig med ham, det var jeg samtidig, kan jeg huske. Men og på en måde meget stærkere binding til ham end til min mor. For hun var en helt anden natur. Min far havde en pænere næse end min mor. Og jeg har et kompleks der med næser. Jeg ser meget på folks næser. Jeg har et mindre kompleks med hensyn til folks ører. Men næser. Jeg kan ikke lide min mors næse. Frygtelig. Men kan det være grund til, at jeg ikke sådan... Jeg er ikke sådan var så nær knyttet til min mor. Men der var ikke noget, der med rare ved hinanden og sådan ting, men... Jeg ved ikke. Jeg var ikke sådan på, hvad skal jeg sige, på kælefod, og jeg kyssede aldrig min mor. Måske ikke engang. Jeg ved, hvor det var. Det var i Ry. Det var uden for vores hus. Det var sådan et vinkelbygget hus. Det var, vi stod der i den vinkel. Det var en afsked, ja. Om jeg skulle til Silkeborg, eller hvad jeg skulle, det ved jeg ikke. Eller jeg skulle til København. Jeg skulle være ude på en rejse. Vi vidste bare, sådan gjorde man. Og så prøvede jeg også at gøre det. Men det var så ikke så vellykket, at jeg har gentaget det siden. Jeg er jo i høj grad en invalid, visse henseender. Kan jeg få dig til at læse brevet op i? Hvad? Gider du at læse brevet op? Her er dokumentet. Underskrevet Mark. Det er hans tilbud. Og hvad går det ud på? Dear Mr. V, Moscow Patriarchate will be able to guarantee permanent presence in the castle of one priest, 3 to 4 nuns and 5 pilgrims, investing each year not less than 250,000 Danish crowns. In case there is a legal enough document, så er det ikke tilbyde det her. A legal enough document, det er vist ikke så godt engelsk. Og det siger de så i parentes for a meanwhile, så kan de nøjes med it may be an irrevocable testament. Det er et minimum. Men det er vel logisk nok, at hvis de skal give 250.000 om året,
så skal de vel ikke bare lege det? Nej, men det har jeg ikke forlangt. Og jeg har sådan set ikke taget imod de 250.000, men jeg har da sagt, at det var meget venligt, hvis det vil hjælpe til. Hvorfor tager du ikke bare Ambrosias løsning? Altså det lader løsning? Til. Ja. Jamen, men hun skriver så et forslag til testamentet, det har hun gjort flere gange. Men det indeholder jo den bestemmelse, at hvis jeg falder væk, inden det hele er ordnet, så arver de slottet simpelthen som ejendom. Nu, men kun slottet. Men jeg vil ikke have, at de arver noget, for så risikerer vi, at Hasbjerg bliver splittet af. Det er en af de ting, som Biskov og jeg er enige om. Vi vil ikke have Hasbjerg splittet af. Hvad så med bestyrelsen med Vilsgaard og Yvonne og dem der? Kan de føre slottet videre, når du ikke er her længere? Nej, det er et godt spørgsmål. Maybe the church will be here only for a short period, a few years. Then we'll build the church outside. You can't change the place because when the place is sacrificed, it can't be changed. It can't be changed. Can't. And if there is a church, there is a church forever. Oh. It can't be taken out. It's a sin. I see. This one should stay forever. It should stay? Yeah. So maybe, I don't know. But I think you can put up a temporary place. Can you put up a temporary place? And why do you want to do it in this way? Yeah, because it's better to have a real church outside in future. It's much better than have it here, because this building is not a holy building. How can you make it a holy building? It's very often the case that we have domestic churches. Yes, but... It's very often the case. But why should we have two churches? Perhaps we have some elder monks here, and they can't go out. I see, I didn't know about that. I didn't know about that. Ja. Jeg vidste ikke, at man ikke kunne flytte en kirke. Det vidste jeg faktisk ikke. Det er sikkert også noget sludder. Der er mange kirker, der er blevet ødelagt, så er de jo også blevet flyttet samtidig. Miskat. Men er det ikke det, du har villet, altså? Jo, det er det vel. Men det er ikke lige den kirkedagen. Det rummet passer ikke til en kirke. Gør det? Det er alt for stort til en kirke. Alt for stort. Så mange troende er det. Det er det aldrig på Hasbjerg. Hvor skal de komme fra? Men jeg kan bare ikke forstå, hvorfor du er imod det nu, hvor du altid har set det som et kirkerum. Når du har snakket om det. Ja, det er ikke... Det er selvfølgelig det bedste rum i øjeblikket. Men jeg har da lang tid ment, at det skulle være et forløb. Så det er problemet, at det er permanent. Det er det, der er problemet. Ja. Чтобы не рисовать икону, нарисовали храмики. Это раз, два, три иконы. Тут иконы. Ага. И вот размеры даны все. Это написано. Да, это просто матушки сейчас оставили.
тоже будет брус. То есть немного материала нужно. И раз, два, три 5-метровых. What do you want me to do? This to go there. Here. Just a moment. Where do you put this? I'll do it just a moment. Let me see what you do. Well, let me... May I have the place? No, just to make it in order. This. Well. I'll make a copy later on. I just make a copy for you. A copy? Yeah. But not of that one. Of this one? It's not in order. Why in order? It is not in order. I just... I want to delete this. So then I use this. What do you delete? Delete this space, yeah? I like it. You like it? Yes, of course. Don't cry. And there is a comma there. And what is that? It is yours. No, it is not. It is just for a... There is an interval there. No more. There is an interval. Yeah, you wanted an interval. There is interval. What are you crying about? It is not an interval, as I have done. It is interval. Oh. It is intervals. Mr. V, what are you crying about? You destroy everything. Det virker som om, du er lidt vred på hende. Ambrosia. Jamen, altså, jeg har jo ikke haft folk. Jeg har jo ikke haft folk. Jeg har kun holdt af et menneske her i livet. Og han er død. Det var min far. Han holdt også af mig. Det kunne jeg jo mærke. Men jeg græd i dagevis, da han døde. I dagevis græd jeg. Altså det du skal finde ud af, Vi, det er, om du vil have et kloster deroppe. Ja, selvfølgelig vil jeg det. Ja, så er det så må man jo også ligesom give noget et eller andet sted for at have det kloster. Desuden så sikrer vi jo altså hele Hesbjerg.
med vores selvejende institution. Det er jo vigtigt. Ja. Jo, men det er jo vigtigt. Og det har hun måske ikke været klar over, hvordan stillingen har været. Det skal forklares ind i morgen, at nu er det en helt anden situation. Ja. Det er den eneste måde at gøre det her på, det er at lave en selvejende institution, og det skal trædes i kraft nu. Ja. Og det består af en bestyrelse. Hvad skal der være nogen med for klosteret i bestyrelsen? Nej. Nej. Skal det, tror jeg? Nej, for de er her jo. De er her jo. De vil sikkert forlange. De vil sikkert forlange på deltagelse i bestyrelsen. Det skulle ikke være nødvendigt. Det skulle ikke være nødvendigt? Nej. Altså, hvad er det? Hvad skal de betale? Altså, de skal Jamen, de skal jo ikke betale noget. Jeg forlanger ikke nogen betaling. Det skal de. Jeg har jo aldrig forlangt penge af dem. Jeg har kun forlangt de der pilgrimer, som er ulønnede helårsarbejdere. Hvis du vil have det kloster, og det siger du gerne vil, så skal du lave dine betingelser. En præst, mindst. Det er lidt. En præst, og et antal nonner efter behag. Mindst en præst. Nonner efter behag. Og et kor. Og 5 pilgrimer. 5 pilgrimer. Det ligger fast. Ja, det ligger fast. Og jeg er nødt til at sige kvalificerede, altså de skal kunne lave noget. Professionelle. Ja, jeg ved ikke, om det skal være, hvor absolut det skal stilles op. Jeg er jo bange for, at det bliver meget afskrækkende. Der bliver noget at forhandle om i morgen, det må jeg sige. Du må sandelig være indstillet på, at det bliver en rigtig tuskhandel, det der. Кроме того, значит, монастырь должен, соответственно, делать еду. For instance, I think the 5th point can hardly be accepted. What? The 5th point can hardly be accepted. How? Because if we are going to put the money in the restoration, then we are to decide what is necessary to start with. Because I didn't understand. If it is Moscow Patriarchate, which is to invest the money into the restoration, it is up to Moscow Patriarchate to decide what to do first. Because otherwise, nothing good is to be expected. But we have to insist on Danish quality control. Danish quality control. Well, I think I have some experience in it. But Mr. Wieck has his own mind on the restoration, which I could not accept at all. First, we will have to agree that there is conflict about the question. You see, the question here is, what would happen the day Mr. Wieck is no more? In the future, there would be bestyrelse. In case of disagreement, it is bestyrelsen which has the last word. By the way, is a representative 5 regular. Of Moscow Patriarchate going to enter the board? We discussed it yesterday. Of course, we should listen to the monastery.
I think that we, the Moscow Patriarchate, is a serious part of the whole institution. So I think it's necessary for Moscow Patriarchate to have a representative in the board and a representative with a voice. This representative would be a Russian, and Russians don't know anything about such an institution in Denmark. Well, we can find a Danish representative perhaps, but I don't think that we are to speak about nationalities here, Mr. Vig. Russians is not so... Russian people are clever enough to study any problem and to enter any problem. The board should not interfere in the life of the monastery. And the monastery should not interfere with the other activities. But we are to cooperate. And if we are going to be really good collaborators, we are to have this respect to each other. Yes. And to work together. Yes. That's why I think that is also my. I think it's necessary to. Otherwise, it will be a sort of discrimination. It's true. No. I can follow you. The board will speak Danish. Well, I study Danish. It will be still more important for me than to study Danish. And you will understand half of what is being said. I'll understand. I think that Moscow Patriarchate could hardly accept this because it is, I am to repeat, a sort of discrimination, and they wouldn't accept it at all. So that's why you are just to think it over, and Moscow Patriarchate is free to choose if it wants to participate. Yes. Then. Og her er så selve sagen, som hun skal rejse over og lave og sørge for. Okay. Alt, hvad de har besluttet. De 6 punkter. Med det her dokument, giver du dem så slottet? Ja. Til leje. I go to church every day. Well, you see. Så tilføjer jeg noget til sidst, og det... Jamen, har du hørt det før, det her? Nej. Du har ikke hørt det før? Nej. Finally, allow me to drop a few bitter truths. Jeg er den første, som optræder på den her måde. He is the first who behaves like this. Hun er meget utilfreds med det, jeg skriver. Og stilen, siger Ambrosia, den er så umulig, at hun ikke kan aflevere det til biskoppen. A. Nu kommer det. Punkt A. An itinerant tourist nun. Forstår du det? Parentes, however excellent and hardworking, plus a random collection of summer holiday guests, do not constitute a monastery. Det kunne ikke overvejes.
Hvad skriver hun der med det der pity for Mr. Vig? Hvad er det for noget? Hvad skriver hun der, hvor hun siger det der med pity for Mr. Vig? Det er for... Det er den ene grund til, at hun bliver ved med at finde sig i mine urimeligheder. Det er med lidenhed for mig, og fordi hun synes, at det er et godt projekt, og som kan skaffe mig det evige liv. Tror du ikke, det er rigtigt? Nej, det vil jeg betvivle. Nej. Det er svært at diskutere med folk, som altid har ret. Som ikke... Men hvad nu, hvis hun kom her lige så meget for dig, som for klosteret? Nej. Jamen, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvad jeg skal reagere på. Det er projektet, vi taler om. Det er ikke om mig, vi taler. Og det er ikke det, der er brug for. Altså, det er det måske. Det mener du måske dit specielle synspunkt. Ja, men jeg er jo... Jeg ved ikke, men jeg er ikke nogen kvindeforsker. Jeg kender ikke kvindernes hemmeligheder. De siges at have store hemmeligheder, som jeg ikke kender. Jeg kan ikke løse alle problemer. Det er ikke et problem, vi. Det er problemer, I måske har. Vi har ikke nogen problemer. Jamen, jeg har følelser, eller hvad det er, jeg har. Det er ikke min sag. Jeg mig ikke. Jeg er sikkert venskabt på en eller anden måde. Hvordan er du det? Jo, fordi jeg er ensporet, smalsporet, og jeg er ikke bredt anlagt med alle mulige følelser og indstillinger, som folk normalt har. Nå, måske vi ikke lige sove lidt til mænd først. Hvad skal der egentlig ske nu? Hvad? Hvad skal der egentlig ske? Hvad skal der egentlig ske nu? Hvad skal ske? Ja. Vi skal ikke ske noget. Vi skal bare vente. Hvad skulle hun i Rusland? Jamen, hun skal jo over og holde vinterferie. Hun har været væk i 8 måneder.
Hvad er det for noget? Og så skal hun også over og finde en præst. Og det har jeg ikke hørt noget om i lang tid, om hun overhovedet har fundet en. Det har jeg ikke talt om i de sidste mails. Hvordan har du det med, at hun har været væk? Jamen, russer har ikke nogen samvittighed. De har ikke nogen dårlig samvittighed. Jeg har aldrig oplevet, at russer har dårlig samvittighed. Det har de ikke. Det findes ikke derovre. Så har jeg 2 blyanter. Der kommer de jo. Да. Ты делаешь или нет? Я вот я не вижу. Я ее вижу. A lot of new pictures. Hi, Mr. Lee. Glad to see you again. A lot of new. Hi. How are you? I'm okay. Yeah, you are looking very good. Yeah. And you are sunburned. You look sunburned. What? How do I look? Sunburned. Sunny. It was sunny these days. Sunburned? Yeah. Oh, I didn't know. I didn't know about that. I would like to go to the church. We'll go to the church. Пойдем. Мистер, как дела? Ничего. Слава Богу. Слава Богу. Ничего. Брахлишка. Откуда? Skal vi komme hjem? Ja, vi skal ind i kirken. Du går sjældent i kirke. Missekat. Missekat, I må hellere gå jeres vej. Mis. Yeah. No. But you have a bad back. Yeah, but it's not so heavy. Don't take this. It's not heavy. Don't take this. No, it's not heavy. It's not heavy. It is easy, but the back is much better now. I use this for my back. It is made of dog's wool. Dog's wool. Which is a dog? Yeah. Oh. And it helps a lot for the back Oh. when we have problems. It is much better.
We can make a procession. Mr. V, will you go with me for the procession? Ja. Ja. Ja, ja. Mhm. Ja. Дорогой мой мистер Вик, почти 5 лет мы были вместе. Мы очень разные. И делая, по видимости, одно дело, часто бывали не согласны друг с другом. Но Господь сам всем и вся управляет премудростью своею.
Сам Он вложил в ваши руки дар, который вы принесли Ему, и который, верю, открыл для вас райские двери. Царство Небесное, вечный покой вам, дорогой мистер Вик, раб Божий Георгий.